tilbage igen. Ja, præcis. Nu tror jeg, at det kommer fra, altså på en eller anden måde, ikke? Altså, tak for det. Nej, altså, jeg havde en god barndom. Det var ligesom alle andres på en eller anden måde. Den var sgu da røvgod. Nej, du ved, jeg elsker bare musik, du ved, altså. Det er bare i dit hoved, og så forsvinder ligesom alt det dumme væk på en eller anden måde. Jeg nyder jo det der med at være alene. Altså, jeg har jo ligesom venner, men de kommer på besøg nogle gange. Altså, de kan jo bare ikke lide, når jeg spiller høj musik. Det kan min mor heller ikke. Hun ville altid komme ned på en værelse, når der var helt stille. Hun var ikke den der banke på døren besøg. Så hun var der bare sådan lige pludselig. Tak for det. Altså, det føltes jo aldrig, som jeg var alene. Altså, hun var der jo ligesom altid for mig. Hun havde ligesom den der måde at se på mig. Som hun vidste, hvad jeg ville sige, før jeg havde sagt det. Altså, som hun kunne læse mine tanker jo. Altså. Når jeg var bange, og der var stille, så ville hun sige til mig, at jeg bare skulle holde ud lidt endnu. Hold ud, lille min, ikke? Hun var der selv, når jeg lukkede øjnene, hvis du forstår. Du er en ægte ven for mig. Du vil ikke bruge det mod mig, vel? Du lytter til mig. De andre, de hører, og de dømmer, men de lytter ikke. Jeg hører, når de gør det. Jeg ved godt, jeg var et vanskeligt barn. Men hun var der ligesom der for mig jo. Ikke at hun var perfekt på nogen måde, fordi hun havde sine problemer. Hun blev ked af det, og hun forlod mig. Jeg vil aldrig komme tilbage igen. Jeg var alene.
har ikke set hende, siden jeg kom hen til lærested. Men hun er jo. Hun gemmer sig ind i væggen. Sammen med alle de andre.